Det er vigtigt at vide, hvordan menstruationscyklusen forløber. De endokrine kirtler, som indgår i cyklusen, er i hjernen, hypotalamusen og hypofysen. Disse to er kombineret med æggestokkene og livmoderen. Vi vil nu fortælle mere specifikt, hvad der sker. Der sker ægløsning hos kvinder hver måned. Hypotalamusen sender signal kaldet GnRH. Den sender det til hypofysen som et signal til, at den skal frigive hormonerne FSH og LH. FSH bevirker vækst af follikel med medfølgende æg. FSH går ud i blodbanerne. Og vi ser her, at folliklen vokser, hvor ægget sidder. Der sker her en øget produktion af østrogen. Samtidig frigiver hypofysen LH, hvis opgave er, at folliklen brister og ægløsningen sker. Efter at folliklen er bristet, fortsætter det frigivede æg ned mod skeden. Det gule legeme, som er brugte follikel, forsvinder i takt med, at mængden af både progesteron og østrogen falder. Dette sker dog kun, hvis ægget ikke er blevet befrugtet. Hvis ægget befrugtes, opretholdes det gule legeme og produktionen af progesteron, hvis opgave er at opretholde et miljø i slimhinden, som gør, at det befrugtede æg kan vokser. Her ses en afbildning af, hvordan slimhinden bliver påvirket af progesteron og en oversigt over menstruationscyklusen og dens faser. Efter menstruation og indtil dag 14 kaldes follikelfasen. Her styrkes slimhinden. På dag 14 sker en ægløsning. Den efterfølgende fase kaldes lutealfasen. I denne fase styrkes slimhinden fortsat indtil det gule legeme formindskes. Det er dog igen kun, hvis ægget ikke er befrugtet. Efter dette starter cyklusen på ny.